for hyggen. Vi har fået fint besøg i dag. Hej Kimmermand. Goddag. Og den sorte slyngel, som vi kender fra alle sommertræffene holder her. Men det her, og det er så også første gang, jeg skal se den nyindkøbte bil, som vi skal ind og skrue på i dag. En lille... Ej, for helvede, en flot farve, mand. Med den rigtige motor. Øj, hvor er den fin. Og jeg har været snudfejl. ej, mand. Overhovedet ikke med sund. Ej, hvor er den fin. Nej, det var sgu udmærket. Ja, for pokker. Så den er jeg sgu spændt på. Det kan jeg dele godt forstå. Ej, det er nostalgi. Hvor er den fin, mand. Så fulgte der jo en helt ny tank med også, og det har jeg så godt nok ikke set. Hvad er det, du har der? Så fulgte der den her spoiler med, Okay. og det er jo bare den, der Den skal sidde ned og der. skulle sidde her, Ja. eller et eller andet, ikke? Jo. Hvis man vil det. Ja, jeg tror, jeg kunne køre lidt clean look, men jeg ved ikke, om den er speciel, den her, ellers beholder jeg den i hvert fald. Altså, Det er en datter på. originaldele eller specialdele er altid godt at beholde til ældre biler. Og så fandt jeg jo også ud af, at hvis jeg har lyst til suppe, Hvad så? så fandt jeg ud af, ja, godt nok. Ej, der spiller alt. Jeg er godt nok pænt i... Jeg har jo været ude og kigge på et par stykker, jo. Ja, Og der var de jo lidt rådne. Det var lidt... Og lidt over, hvad det hedder, forbavs over, hvor pænt den her egentlig er. Så den har jo heller ikke kørt særlig meget, jo. Den har kørt 145 og har haft 2 ejere. det er utrolig lidt, når man tænker på bilens alder. Ja, damen, der var en dame, der havde købt den først. Ja. Hun havde købt den i Frederikshavn. Og så kørte hun 80.000 i den. Og solgte den tilbage til forhandleren. Og han, der så har købt den, han har så købt af ham forhandleren. Ja. Og han har så kørt omkring 65 eller sådan noget i den. Og så har han haft den stående i en lade i 13 år. Eller sådan noget. Så du er tredje ejer Jeg er tredje ejer af den. på en bil, som er så gammel. Det er ret fascinerende, faktisk. Men ja, dig og Patrick har jo lige haft den inde og kigget på den. Okay, hvor er den flot, mand. Okay, det er guf, det her. Og en rigtig god base også for et videre projekt at bygge videre på, ikke? Præcis. Og vi tog den jo op på liften og alt muligt. Der var ikke noget at finde. Han er jo så... han snakker om, at han har haft lidt kosmetisk. Ikke noget gennemtæring eller noget. Nej, overhovedet. Det var bare noget kosmetisk. Jeg har også fået billeder af det. Ja. Og så tror jeg ikke, om han ikke har været ude og gå med en avisrute mere, fordi han har selv malet den. Så, men det skal fikses, så den kommer til at stå noget pænere, ikke? Præcis. Type D Black. Står der det? Det gør der sgu. Jamen, jeg tror, altså, det er jo lidt sjovt. Men det er jo det, alting med, altså, jeg går jo selv rundt og kigger på alting. Kigge under hjelmen der. Det har jeg glædet mig til. Jeg så kun billeder, men den så fin ud. Så skal vi. Der. Ej, der er hun jo. Hvor er den fin. Du kan også se, det er en motor, der ikke har kørt særlig meget. Den er ren og clean, ikke? Jo. Men også, der er ikke... Der er ikke pillet, der er ikke skruet. Nej, der er ikke pillet, og finder også ud af, at alt... Altså, alt isolering og sådan noget er der. Det er ikke unge knægte, der har haft den og hvad kan man sige, bollet den. Ja, lige præcis, ikke? Ja. Og formentlig, hvis det er en dame og en ældre mand, der har haft den, så er det jo heller ikke en bil, der har haft den til. Han var jo... En... Altså, jeg er 51, ikke? Men jeg tror, han var bare... Ja, måske et år eller 2 yngre end mig, ikke? Altså, så han havde købt den, og så da han fik familie og børn og sådan noget, så købte han jo så en eller anden Touring BMW, ikke? Ja. Og så røg den her ellers bare til opvaccinering, ikke? Men jeg kender det jo alt for godt. Jeg er jo også 51, ikke? Og har jo en type af også.
Og altså, der er ikke noget, der slår det. Det er der bare ikke. Galt var den fin, mand. Og det er også det, altså, vi ser endelig... Tårnstiver på. Ja. Originalt tårnstiver, siger... Ja. Så alle klistermærkerne er der. Alt muligt. Jeg har også fra et eller andet på noget udstilling, men den får jeg jo skiftet til udstilling. Det er en meget, meget fin bil, Kim. Ja. Hvad er planerne med den? Altså planen er, altså jeg har jo været ude og rive mig lidt, ikke? Altså, jeg har købt på racefælge, ikke? Til den 16x8 med en presning 25. Ja. Har bestilt udstødning, og så har vi jeg har bestilt en carbonlæbe. Ja, og der kommer nogle Recaro-sæder, Wildcat i blå. Den viste du mig, som jeg ikke kendte. De er godt nok flotte, og det kommer til at spille fint med farven på bilen. Altså, det. Men er det så et blåt tema? Ja, jeg kører et blå tema. Jeg har lige købt et ventilcover med oil catch. Ja. Og det får maleren med, så han maler den i samme farve som bilen, ikke? Rigtig god idé. Rigtig god idé. Og så får jeg lige et par tone bagruder, og ja, så bliver den stille og roligt opgraderet. Jeg har købt sådan en Alfa 2, Skunk 2 køler til den. Ja. Og alle kølerslangerne har jeg også købt til. Fantastisk. Et sæt på 9 slanger eller sådan noget. Ikke? Ja. Den har jo stået så lang tid, så der kommer nye bremser på. Det er en god idé. Ja. Og så her i december, der bestiller jeg sæderne, og så bestiller jeg nogle et par sæt smooth bremsekaliber til den. Toppen af poppen. Ja. Ej, hvor godt. Med blå kaliber? Ja, blå kaliber. Ja, men det... Ej. Og de kommer også, racefælgene kommer jo så også med blå skruer i. Jeg har bedt mig om at få det, der hedder long, til sådan nogle ekstra. Ja, jeg kender dem. Ja. Så så jeg ser frem til, at nu skal vi... Der var en fejl med den, det var at generatoren er gået på den. Okay. Så den lader ikke. Den lader ikke, og du har indkøbt ny, ved jeg har købt ny generator, ny rem, ny tandrem, ny olie, ny gearkasseolie, nyt batteri. Patrick lagde godt nok mærke til, at der var et eller andet med et motorophæng. Han synes, at det trængte til at blive skiftet, så jeg har købt alle 3 nye. Ja. Nyt. Ja, lige præcis. Og så er det bare det med at få liv i den, og så bare... Det skal vi nok få. Ja. Jeg tænker, at i dag så bliver det tændrør og generator og sådan nogle ting, vi kommer til at kigge på, så vi ligesom får gang i den og se, hvordan går den. Ja, og det er også, vi eventuelt... Vi havde jo tænkt mig at gå lidt i gang med bremserne, fordi... Ja, lige præcis. Så er det jo det, der hedder dreje nøgler, og så give noget gas. Ud på vejen lige og trille en tur. Ja, men jeg kan godt forstå, at det kribler. Og jeg er jo Toyota-mand. Jeg har jo altid kørt AE86. Ja, det var også noget, jeg ville ind og spørge dig om at sige, hvorfor er du så ind med Honda, ikke? Ja, altså. Jeg havde en nede på Fyn, som jeg havde haft noget togtrækkeri siden februar i år. Og han var stå op og bakke, og jeg har hele tiden snakket med ham. Og han ville gerne sælge den, men alligevel ikke. Og ville gerne, og han ville gerne sælge den til mig. Og til sidst så løb det ud i sandet, og så tænkte jeg, jeg prøver noget andet. Og så har jeg jo købt den der. Ja, den sorte sløng. Den sorte snor der. Ja. Den købte jeg jo til min datter. Og det var også en fin bil. Det var til at starte med, så var det en Starlet, hun skulle have. Men så faldt jeg over den der. Ja. Og så synes jeg faktisk, at den er her fed. Den er super smuk. Og så er det bare vokset på mig. Og så fandt jeg jo ud af, at en kammerat, da jeg viste ham, sagde, alt med VTEC. Så siger jeg, VTEC? Ja. Så jeg, hvad? Ja, du skal da have med B16 og alt muligt. Så jeg har lige startet det her Honda-halløj, ikke? Ja. Og da jeg så begyndte at se videoer og læse op den og sådan noget, så var jeg blown away. Altså, Toyota laver en 4 AGR, 124 heste. Ja. Det vil de ikke presse ud af den. Ja. Og så laver Honda en 1,6 B16 på 160 heste. Ja. Og jeg tænker, what the fuck? Ja. Altså, til sådan en lille bil, der bare ikke vejer noget, ikke? Det er sådan, altså, det er jo ligesom en Fiat Uno Turbo, ikke? Altså, det er jo sådan noget fuldstændig jerndødt i en det er meget pudsigt, du netop nævner 4 AG-motoren. Jeg har selv haft AE82'eren, hatchbacken.
som jeg så fik knaster i, og den ydede måske 140 heste, ikke? Jo. Jeg blev et af de der Civicer, der har kørt dengang. Ja. Altså, de er virkelig hurtige. Altså, det er jo også ligesom, hvor jeg tænkte, det bliver nødt til at prøve. Ja. Altså, og så også, at det er jo standarden har 160, så det er jo standard. Hvad jeg læst på, så kunne du bare bygge på den og blive ved og blive ved. Det kan du. Og de holder altså, hvis du får lavet arbejdet ordentligt, ikke? Altså, jeg kender mange, der har haft den, og jeg vil sige, at altså, noget indsugning, noget udstødning og noget hånddata, men så har du 185 heste, 190 heste i den. Ja, altså med min A86, så kørte jeg jo altid med spjælhus. Ja, og det er også bare en fed lyd, ikke? Nu kører jeg den her, og lige får lært det her VT, for jeg har aldrig kørt. Jeg har aldrig kørt VT, så jeg har ikke engang kørt i den der. Så nu prøver vi det her, og så på et eller andet tidspunkt, så skal jeg tilbage til lyden af spjælhus. Ja, for jeg har fundet et sæt, og han holder den til mig her til næste måned, og så har jeg den bare liggende i hvert fald, ikke? Sådan. Fordi jeg har også været inde på YouTube og så hører med spiller, altså det er jo nødt til at finde Kleenex'ene frem. Jeg har også siddet og kigget til min, ikke? Men ja, 17-20.000. Ja. Men der er ikke noget, der topper lyden. Nej, altså jeg tror, det hedder, nu ved jeg ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men Genway. Genway, ja. Det er også dem, der laver til min. Ja, og der har han sådan et plug-and-play-kit til den. Ja, lige præcis. Det og jeg har været inde og også tjekke, at det var sådan 18-23.000. Ja. Den har han så selv for 10 klik, ikke? Okay. Og det kan jeg næsten ikke sige nej til. Nej, det kan man ikke. Det er godt nok også et fint tilbud. Ja, og så er der holdt dataen, den kunne jeg jo så få for, jeg tror, det er jo 5.600 eller sådan noget. Ja, og så skal den jo køres ind. Det skal den. Men altså, i forhold til reservedel til denne her, og så til de A86, jeg har, og tuningsniveauet på dem, der vil jeg sige, den sidste A86, jeg havde, altså den smed jeg omkring 50.000 på porttopstøt og spjælhus og skidt og kanal, og den ydede så 165 heste, og det var 50 klik, der var smidt i den motor der, ikke? Og det er rimelig, altså hvis jeg smider 50 klik i den der, ja, men så krøller jeg jo asfalt. Det gør du. Det gør jeg måske også lidt i forvejen. Det kan den allerede, det kan jeg godt forlove dig. Ja. Så jeg er meget spændt på den der, og jeg glæder mig som en lille dreng. Altså, og vi er lige så spændte, fordi vi har lovet at hjælpe dig med at sætte dele på og få den op og køre og det hele. Og det er jo bare et privilegie at arbejde med en bil af den kaliber, som er så fin og så flot. Ja, altså fordi dem jeg var ude at kigge på, altså de er jo efterhånden ved at være sådan lidt sværere at få fat i. Der er ikke så mange af dem, eller dem, der har dem, vil ikke af med dem, eller de gør sig ikke til kende med, at de eventuelt vil af med dem, eller har dem stående. Nu har de jo selv haft den her stående i 13 år, og den har ikke været til salg. Det var kun, at jeg lavede et oplæg om, at var der nogen, der havde en EK'er 4, skal der følge med B16 og alle de her ting her. Ja. Han så tog kontakt til mig og sagde, at han havde denne her, og det var ikke fordi, den var til salg. Nej. Og han var sådan, han ville have den her pris for den, han ville have 75 for den. Og så tænkte jeg, nu venter jeg lige, og så ser jeg markedet an. Og så var jeg ude og se på en anden en. Det var sådan en ung gut. Den har så gået 255 og fået lavet noget rust. Ikke lige det, måske det bedste, men rusten var i hvert fald lavet. Ikke? Okay. Så var der nogle justeringer på bilen, som jeg ikke rigtig kunne finde ud af, om den havde været skadet, eller et eller andet. Han snakkede om, at den havde haft noget hærværk, men jeg tænkte, hvor meget, og hvordan det fornemmelsen var der ikke, vel? Nej, ikke helt. Altså ikke i forhold til, at jeg tænkte, jeg bliver lige nødt til at køre en tur til Frederikshavn, og så lure på denne her, ikke? Ja. Og den er så gået 145, denne her, ikke? Altså, jeg er blæst væk over, da du sagde det, fordi det, altså, når man tænker på bilens alder, at finde en, der ikke har kørt mere, der er jo ikke engang kørt til. Nej, det siger jo... Ja, men det er jo en fantastisk base. Ja. Altså. Så jeg tog op, eller jeg spændte jo bare traileren på til ting, fordi jeg gider jo ikke at køre 2 gange. Nej. Og da jeg så den og gik den rundt og så alle propper og så alle klistermærker, så alt var mere eller mindre originalt, og det var en helt ældre type. Det var ikke en eller anden knæk på 25. Nej. Så tænkte jeg,
den napper jeg sgu med det samme, ikke? Og så fik jeg alligevel prøvet ned til 72, ikke? Så jeg fik dækket transporten, ikke? Ej, hvor dejligt. Så jeg synes, jeg har lavet en udmærket handel i forhold til det, du har lavet en fantastisk handel. Ja. Virkelig. For jeg har fået tilbudt nogen, hvor jeg tænkte, jamen, altså, hvis det er det, altså, så skulle jeg i hvert fald smide en 50.000 efter bare i rust og maling, ikke? Jeg skulle lige til at sige, det var hurtigt op, ikke? Så begynder det at stikke af, ikke? Ja. Og den sidste, der blev solgt, det var jo en hvid en med carbonhjul, og den blev solgt til prisen til 79. 79 lige. Og det var den, jeg var ude at se på, hvor jeg tænkte, ikke? Ja. Men her får jeg en til 72, der har gået 100.000 mindre, ikke? Ja, sund bil. Ja. Og I har haft den på liften, sagde du, der kiggede, der var ikke nævnværdigt noget overhovedet. Der var ikke noget at komme efter, og da vi havde den herude og skulle køre den ind og starte den, sagde Patrick også, at det er lang tid siden, jeg har hørt en motor, der gik så clean. Altså, der var ikke noget tækken, der var ikke noget som helst. Jeg synes, der var et eller andet, så siger han, der er altid noget, når du starter den. Ja, det er der også. Og sådan er det. Men ellers fra hans perspektiv, så sagde han det lyder så helt, det er helt gerne blevet den motor der. Så fantastisk. Det er jo fint. Det er jo... Og det er igen det, jeg har jo ikke rigtig forstand på Honda, men det får jeg jo, og det er så... Altså, jeg har jo også startet fra scratch med min, fordi jeg har kørt alt andet end Honda der, og så da jeg så ligesom blev alene og skulle lege egoist og sådan noget der, så tænkte jeg, at jeg skal have et eller andet sjovt igen, ikke? Så købte jeg jo EP3'eren der. Men det der med, at man lærer den at kender alle særhederne, eller særhederne, men det specielle, der netop er ved sin egen bil, det er jo det handler om, ikke? Fedt, Kim. Jamen, ved du hvad, jeg tænker, at nu er den stået der. Vi skal have noget liv i den. Ja, jeg tænker, at vi får lige smidt batteri i, så kan den i hvert fald starte at køre ind, og så... Det gør vi i hvert fald. Og så tager vi den derfra. Lad os gøre det, Kim. Yes. Og tak for snakken, og nu skal vi ind og skrue. Ja, det gør vi.